Hej jordtegn, tyr, jomfru og stenbuk. Hvor er det dejligt, at du er her. Det her, det er en generel læsning. Og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Jeg vil opfordre dig til at blive medlem af VIP-gruppen. Du finder meget mere oplysninger i teksten under videoen her. Og ønsker du en personlig tarotlæsning, så vil jeg opfordre dig til at bestille en tid heroppe. Men vi skal i gang med din læsning, og der er meget fokus på, på partnerskaber her i juni måned. Særligt parforhold og, og kærligheden til dig selv. Og det her med at stå i dit eget lys, stå i din egen styrke og være tydelig med din grænsesætning. Grænsesætning er enormt svært. Det er ikke noget, vi bliver lært. Det er ikke noget, der ligger sådan helt grundlæggende for os at sige nej til noget. Vi er rigtig gode til os mennesker at sige ja og være søde og imødekommende, men det, der kræver af dig her i juni måned, det er at være tydelig i din kommunikation og særligt i forhold til din grænsesætning. Dit tema er partnerskaber, og det taler altså rigtig meget om venskaber, det taler om dine relationer på dit arbejde og i det hele taget i forhold til, hvordan at du balancerer den feminine og maskuline energi. Når jeg går ind og kigger på, hvad skal du være opmærksom på her i juni måned, så er det din evne til at formidle og kommunikere. Du kan godt komme til at falde lidt over dine egne ben, fordi at du rigtig gerne vil vise hele verden, hvor meget du kan bære på dine skuldre. Men det er utrolig vigtigt, at du lærer at skære igennem og sætte dine grænser. Tydelig og klar kommunikation er virkelig et hovedtema for dig. Men det er også, når vi har sværenes S, at vi har lidt mere klarsyn på, hvad der er godt for os, hvad for en retning, der er god for os at gå. Og det er altså nu, at det er utrolig vigtigt, at du at du er tydelig med, hvad dine forventninger er. Så uanset om du står og skal skifte arbejde, om du har mødt en ny kærlighed, eller om du begynder at gå nogle nye veje, som måske kan skabe lidt usikkerhed for dit netværk, så er det altså på tide, at du formidler klart og tydeligt ud, hvor er det, du befinder dig henne, hvad er det, du har brug for, og hvad er det, du gerne vil. Fordi man kan sige, kærlighed, parforhold, relationsarbejde er det, der ligesom er i fokus. Dit tema er også partnerskaber, så det handler rigtig meget omkring det der med, hvilken rolle du placerer dig selv i, uanset om det er professionelt eller privat, der er tale om. Djævlen dukker op også som et tema her, der kan gøre, at du bliver sat en lille smule tilbage. Når djævlen dukker op, så er der noget, vi skal lære. Så du skal altså lytte til de røde alarmklokker. Du skal lytte til, hvad din krop fortæller dig. Og du skal lytte til, hvis der er tvivl, forvirring, frustration eller på anden måde noget, der forsøger at få din opmærksomhed i dit system. Og det vil komme forskelligt til udtryk for alle, men det er ofte den der knurrende fornemmelse nede i maven af, at det virker bare som om, der er noget, der ikke er rigtigt. Den stemme skal du lytte til, fordi at lige nu handler det rigtig meget om ikke at forjage og forhaste en eventuel beslutning.
Det er vigtigt for dig, at du sætter tempoet ned og ikke gør noget overilet, for du kan godt have en tendens til at være lidt hurtig på aftrækkeren her i juni måned, og det kan altså give bagslag. Igen, djævlen er inde og fucker lidt med dine energier, så det er rigtig vigtigt, at hvis der er noget, der larmer i dit system, hvis der er noget, der lige pludselig slår ned i dit system og får hele følelsesregistret op og ringe, at du lige tager en time outer og tjekker ind på, hov, hvad er det egentlig, mit system fortæller mig? Fordi det er en vejleder i, hvilken retning, at du bør gå. Om du bør stoppe op, om du bør fortsætte. Lyt til de her alarmklokker. Du mærker dem så intenst, og der er altså en læringsproces lige nu i at lytte til det der kaos her i juni måned. Til gengæld, hvis du tør at face larmen, støjen, uroen inde i dig, så kommer universet og giver dig klarhed, klarsyn og fornyet energi til at gå nogle veje, som er de helt rigtige for dig. Succes, lykke og følelsen af, yes man, endelig at være i mål, ligger inden for nær fremtid. Temperance dukker altid op, når vi skal være lidt mere tålmodige i processen. Så det er altså, jeg kan næsten ikke understrege nok i, hvor vigtigt det er, at du ikke kommer til at forjage situationen. Jeg har trukket et godt råd til dig fra dine engle, og englene siger, alt er okay, giv slip og have tillid. Alt er okay, giv slip og have tillid. Og derudover, så har jeg også trukket en krystal til dig. Og din månedskrystal, det er en turkis. Og teksten lyder, jeg er stærk i sjæl og krop. Jeg healer mig selv og styrker mig selv fysisk og åndeligt, så jeg kan se mit så jeg kan yde mit ypperste. En tyrkis, simpelthen sådan en smuk krystal. Jeg har flere tyrkis armbånd på min hjemmeside, og ellers så er det blot at smutte forbi din nærmeste krystaldealer. De har helt sikkert tyrkis i shoppen. Når det er sagt, så var det simpelthen det, jeg havde til dig i den her omgang. Tøv ikke med at kontakte mig, hvis du har nogle spørgsmål, og ellers så vil jeg ønske dig en helt igennem magisk måned. Tak fordi du så med, tak fordi du kommenterer, og tak fordi du er her. Du er betydningsfuld. God juni måned. Hej.